Hej og velkommen til en, der godt kan lide småkager. For mig. Sølvmand. Ja, Sølvmand 1, men det her det er altså ikke Sølvmand 1, det er Brostudio.dk. Så lad os komme i gang med noget Minecraft Let's Play. Ja. Og jeg har noget dødt i hånden. For satan, Jons. Jeg har noget træ i hånden. Og den intro, vi har snakket om, den har vi fundet. Eller ja, der har Sylvesters kære bror snart i gang med at lave en ny intro til os. Eller en intro til os. Det er rigtigt, Sylvester. Det ved du ikke noget om, så... Måske. Jeg siger måske. Det var det. Ej, min storebror han sagde, at han vil tænke over det her i vinterferien, hvis han ikke har for meget gæld til. Her i sidste uge, der havde han sådan noget projekt, hvor de selv måtte bestemme, at de skulle være i Aarhus, eller om de ville holde fri fra skole, eller hvad de ville. Men de skulle i hvert fald lave en rigtig god opgave. Og så skulle de have en masse karakterer for det, og sådan noget. Ja, jeg skal... Vil du have en økse? Det havde han ikke tid sidste uge. Det havde han ikke tid til. En økse? Det ved jeg sgu ikke helt, om jeg har brug for. Jeg har masser af træ selv. Jeg svæver. Så mit liv på det. Koran? Nej, det skulle jeg måske ikke sige. Nej, det vil Jonas alt om. Han er faktisk selv muslim. Det tror jeg faktisk ikke, men du skal sige det der. Det skal du ikke sige, vel? Ja, undskyld. Fuck, der skader på 3 liv, det der. Har vi noget mad? Nej. Jesus. Vi sidder på en Hamachi-server. Det er ikke en standard server. En Hamachi. Læg. Det var bedre. Jeg hugger bare en helvedes masse træ. Syg med, jeg var for høj. Så ligger man. Og det hjælper sgu ikke særlig meget. Hvad er det? Der var jeg prøvede lige at få den til at lægge mindre, men det hjælper sgu ikke særlig meget. Jeg skal lige prøve at se. Jeg kan noget grave sådan noget stående. Ja. Så er det lige den her. Nej. Jonas, det er fejl. Du er en fejl. Dit liv er en fejl. Dit liv er en joke. Videoen skal have snotkamp. Det skal du nok ikke stå og sige nu, hvis... Nej, men det skal den sgu da ikke have. Det var faktisk ikke ønsket. Det skal bare hedde Sylleslæg. Sylleslæg, der er kram. Hvor meget træ har du? Jeg har 12. Jeg har 38. Jamen, jeg har så også 24 planker. Jeg kan få. Jeg er så glad i dag, Jeg graver sten, jeg er så glad i dag. Jeg har vundet et ævle. Det var en bedre sang, det kan blive. Kold. Nice. Vi skal snart til at bygge huset, Sylle. Det er snart time tonight. Hvor er du? Jeg er nede og grave noget. Okay, jeg vil have skaffe en hel masse træ, så vi kan bygge et fedt hus. Jeg tror, at vi bare tager det træ, som vi nu har for det. Det er sådan noget, vi skulle ikke have bygge hus. Har du kold, så lav nogle fakler. Ellers så skal vi i hvert fald bruge. Og vi skal også have fundet nogle dyr, ellers så får vi sgu ikke meget at gøre noget af det her. Hvor er du henne? Der. Ja, jeg var lige gået hernede. Et ævle mere. Det var det most epic, man kan finde. Ja. Og vi skal altså, vi skal få nogle Jeg har dernede. Vi skal få nogle ulve, så der er vi kan. Der er masser af ulve over det. Nej, undskyld, vi skal få nogle får, så der vi kan få en seng. Fuck, du laver så bare stille. Ja, jeg vil lave træ. Nå. Jeg havde tænkt mig, at vi måske skulle... Ja, jeg laver lige noget stentud først.
Kommer der monster? Jeg er ikke lige nu, jeg sidder bare lige og laver lidt stensår på. Så er det. Jeg er gået og gravet lidt med træ. Jo, der kommer monster. Creeper. Fuck, jeg glemte det svært. Oh my god. OMFG. Jonas, har du noget sten? Ja. Jeg skal lige bruge et stensværd. Du skal ikke lave bunden endnu, der vil jeg gerne lave. Jo, men jeg skal også lige have den 4 stolpe herovre. Ligger der med hernede? Hvis du hugger noget træ, så dækker jeg vores hussted. Vores boligplads. Jeg skal lige ned og have lidt mere stone. Det skal vi nemlig bruge til. Ja. Jeg er bange for, at der kommer en creeper. Jeg går på noget nu. Jeg elsker bare godt sådan noget. Hvor er den her lyd der, hvis man bare banker sin mus ned. Den er så dejlig. Det skulle da bare fucking gå, den der lyd. Den er bare god. Jeg smadrer godt nok også min mus, og min batteri er fuld, så det